sammen, og hjertelig velkommen til Ischgl her i Tyrol. Lige nu der står vi oppe på toppen af Paterskratbahn, som er en af hovedlifterne nede fra byen af. Ischgls område er et dejligt lækkert skiområde fordelt på 239 km pister, hvoraf 47 km de er blå, 143 er røde, og så er der 49 km sorte pister. Så et dejligt skiområde, især til den øvede skiløber. Det vi elsker allermest ved Ischgl, det er, at det er så effektivt med alle lifterne, der er her. Der er 45 lifter, der tager ind rundt i det store område her. Både i Ischgl og over til Samnavn by over på Schweizersiden i Ischgl. Vi har byen i Ischgl, der ligger i ca. 1300 meters højde, og det højeste punkt der er på 2872 meters højde. Og selve skiområdet ligger næsten det hele over 2000 meters højde, hvilket gør, at vi har næsten god sne hele sæsonen igennem. Vi vil nu her tage lidt mere rundt i Ischgls område og vise jer nogle af vores yndlingspister. Kom med! Nu står vi her foran Pasta Mataya. Det er her, vi spiser frokost, når vi holder pistevisning. Det serverer helt klart det bedste mad og bestemt det bedste gullasch på pisten. Oven i det. Jamen så er der altså også rigtig god afterski her. Så sådan en god dag i solen, så kan man altså få lov til at stå og nyde en live DJ, der er her hver dag. Det er her fra klokken 2 til klokken 4 hver dag, og det er en kæmpe fest. Hej, lige nu der står vi med Ida Alp i baggrunden. Ida Alp, det er det store opsamlingsområde, hvor flere af hovedlifterne de går til. Og det er altså her, man kan komme videre ud i Ischgls fantastiske område. Og nu kører vi ned og tager B2-liften, som tager os direkte mod Schweiz. Foran Karlenkopf-liften, som er altså en af de her helt moderne og lækre lifter, som det er her i Ischgl. Og så er der også varme i sædet, så det er lækkert. Kom med. Helt fantastisk. Nu står vi her ved 40A, som faktisk er en relativt overset piste. Og vi elsker at køre herover, fordi at, som I kan se, der er virkelig ikke mange mennesker, der har opdaget den. Nu står vi her ved skiskolen oppe ved Ida Alp. Det er her, man kan finde sin instruktør, hvis man har booket skiskole. Og man kan tage de to hovedlifter nede fra byen Silveratebahn og Flimmerbahn for at komme herop. Vi sidder her i Paterskratbahn, hvor vi kan se de 4 sorte pister her under, som er 4 af vores yndlingssorte pister. Og nummer 20 herovre er helt klart vores aller yndlings. Nu står vi her på Ischgls højeste punkt, som er Greifspitze. Det er 2872 meter højt. Og I kan selv prøve at se udsigten heroppefra. Her i Ischgl, der har vi altså også picnic hver evig eneste uge heroppe på bjerget. Og her der legner vi altså op med lidt forskellig mad, og så er der altså også drikkevarer. Og så er der altid skidegod stemning. Her til picnic, der serverer vi altså også lækre drinks, blandt andet Aperol her i solen. Tak. Nu står vi her på toppen af Paterskratbahn i det her fuldstændig fantastiske vejr. Og vi er faktisk på vej ud og køre en pistevisning med vores gæster. I Ischgl er vi nemlig så heldige, at vi både har en østrigsk og en schweizisk side. Så i dag, der går turen til Schweiz. Det er altså her, vi spiser frokost på vores schweiziske pistevisning på Schmuggler Alm, som ligger her i Samnavn. Og det er altså også sådan, at her på den schweiziske grænse, der er der altså også toldfrit, hvor man også kan shoppe. Det her det er altså en af de butikker her i Samnavn, hvor man kan shoppe toldfrit. Kom med ind og se, hvad de har. De har nemlig en hel masse forskellige gode produkter, og blandt andet en hel masse gode parfumer til en rigtig god pris. Det er nemlig sådan, at os guider, vi er her på hotellet en del og snakker altså rigtig meget med de gæster, som bor her. Der er også restaurant, så der er både aftensmad og morgenmad her. Og så er der altså også en hyggelig lounge og bar, som I kan se herovre. Så kan man altså få en kold øl eller en cola her i baren efter en dejlig dag på pisten.